Endnu en gang skal vi have en spændende aften på High Vibration Center på Møn. Denne gang skal vi beskæftige os med noget af det, som har givet anledning til misforståelser, både i vores historie og i nyere tid. Det viser sig nemlig, at mange af de ting, som vi hører om, man kunne sige, at det er ligesom en lille fær, der bliver til fem høns, så kunne vi denne aften gå baglæns og tage de fem høns og gå tilbage og se, hvor er den lille fær, de stammer fra. Det vi skal kigge på, det er forskellige begreber. Vi skal kigge på UFO'er. Vi skal kigge lidt på, hvad det er for nogle historier, der ligger til grund for det, og hvor de stammer fra. Vi skal kigge lidt på genfærd. Vi skal kigge lidt på, hvad der sker, når man dør. Og vi skal opleve, hvad det egentlig er, der ligger bag genfærd. Det er en teknik, der ligger bagved, hvorfor det eksisterer og hvad formålet er. Og et af de mest misforståede begreber i vores verden har måske nok været det, der hedder antikrist. Antikrist er et ord, der er blevet brugt og misbrugt. Man har slynget det i hovedet på enhver, man ikke kunne lide. Men fakta er, at der er meget få, som har været klar over, hvad antikrist egentlig betød. Denne forvirring omkring, hvorvidt antikrist er nogen eller noget, det kunne vi jo godt tænke os at få belyst. Og en dame i USA, som hedder Norma Milanovic, som kanaliserer forskellige af mestrene, hun gjorde så den ulejlighed at spørge Kutumi. Se, Kutumi er en af de opstigende mestre, som befinder sig i det store hvide broderskab på den anden stråle. Men det, der er kendetegnet ved Kutumi, er, at han rent faktisk var Johannes i sin tidlige inkarnation, nemlig Johannes, som skrev Johannesåbenbaringen, hvor i forekommer fortællingen om antikrist. Det er det lidt specielle fænomen om et uhyre, som skulle være mod alt, hvad der er spirituelt, men som i de sidste tider ville blive frataget sin magt og blive kastet i dybet sammen med sine profeter. Og det har folk jo spekuleret meget over. Hvad kan det dog være? Så Norma gjorde det, at hun henvendte sig til Kutumi, og så sagde hun, hvad var det egentlig, du mente med det her antikrist, som folk er så forvirret over? Og for første gang nogensinde, så gav Kutumi den rigtige forklaring. Den er meget anderledes, end det de fleste mennesker tror. Jeg skal ikke afsløre nu i dag, hvad det er. Det vil jeg gøre den aften. Men det er den mest logiske og enkle forklaring, jeg nogensinde har været udsat for. Den svarer på alle de spørgsmål, man har haft omkring det, og viser et helt andet billede af den virkelighed, vi lever i. Så misforståelser omkring UFO'er, genfærd, drager, antikrist, religioners opståen, alle disse ting skal vi kigge på denne aften, som hedder antikrist, genfærd og UFO'er. Er det misforståelser eller spørgsmålstegn?